Velkommen til i Marken med Vækst uge 19 her i starten af maj måned, hvor vi endelig har fået noget vorbyg op over jordens overflade. Er der var lige nogen af jer, der fik sået meget tidligt i marts. Vi har vel aldrig haft så lang en periode at så i. Og dem, der fik sået allerførst og har flyvehår i marken, det er nu, inden byggen går i strækning. Nok om det. Ellers så skal vi se på septoria i veden. Hvad er det lige, vi gør der? Den gror jo vanvittigt hurtigt i øjeblikket. Og så skal I med en tur sydpå. Ja, I skal med en tur sydpå. Så velkommen til, og følg endelig med. Bedemarkerne gror jo nærmest eksplosivt i de dage her. Vi taler om i sidste uge, at der er septoria i alle marker på alle planter. Sådan er det, når vi har haft det så vådt. Men det er ikke nødvendigvis på vej opad, og det betyder ikke noget, så længe der ikke er det rigtige stadie, kan man sige. Det stadie, der er før stadie 32, der er septorien ikke afgørende. Nu bevæger vi os op i stadie 33, og vi står snart foran, at fanbladene kommer frem, det vil sige stadie 37. Så overvej nu at undlade en behandling mod septoria nu, som alligevel ikke er særlig effektfuld, og brug pengene på den store sprøjtning, den der sikrer vores fanblade, det vil sige det, vi typisk kalder T2, eller måske balayersprøjtning, fordi det er jo det produkt, vi foretrækker. Tal med din rådgiver om, hvad der er den rigtige løsning i dit tilfælde. Det kan være, at du skal ud og køre tidligere. Det kan være, at du skal ud og kigge efter bursnær, som nogle gange kommer frem, nogle steder i nogle marker. Det kan være, at der kommer pilurt frem. Og så er der jo mulighed for at medtage en løsning mod for eksempel bursnær og pilurt eller hundepercelle. Og til de af jer, der går overvejer at køre anden gang svampebekæmpelse i vinterrapsen, må vi huske, at de er altså rigtig høje i år, planterne op mod 1,80-2 meter. Og hvis man kører med en standardtraktor, standardsprøjte, kommer vi jo ned i et helt andet niveau i køresporene. Og det kommer til at se sådan her ud til høst. Det er noget, der ifølge de, jeg kender, der har prøvet det, er rigtig irriterende i høstsituationen. I vinterbyggen er der nogle marker, der er meget langt fremme. Her er der en, der er skredet og er i blomstring. Ej, det er lidt gas. Det er ikke fra Danmark, det er fra Slovakiet. Jeg er på rådgivning i Slovakiet hos danske avlere i øjeblikket. Og her ser vi jo den lidt fænomen brandaks, som man jo en gang imellem ser. Og det er jo klart, at hvis man har mange af den slags i sin mark, så tager man ikke udsæd eller såsæd af det område, eller de marker, der er befængt med brandaks. Men ellers har det været udmærket vækstsæson her indtil videre. Meget, meget kraftige, flotte marker. Der har været en lille bitte smule virus i nogle planter. De er nu overgroet. Vi har haft en fremragende regnfuld sæson. Så vi har meget kraftige afgrøder. Og vinterrapsen her i Slovakiet er naturligvis også 2-3 uger foran vores. Og jeg må desværre meddele, at bladribbesnudbillen også er et problem her. Det her er jo nok det, vi kan se frem til, når vi skærer vores planter op om 3 uger. Her ser vi et ret hæftigt angreb af bladribbesnudbiller, som jo vores forsøg har vist, at der er medbytte for at bekæmpe de kraftige angreb, og her er der altså bekæmpet indtil flere gange i foråret, men det er ikke lykkedes at ramme den fuldstændig perfekt. Men marken er kraftig, voldsomt godt groende, og der låses regn, så må det ikke det går. Og her har vi en helt anden ting, nemlig vinterærter. Vi har faktisk afprøvet vinterærter for nogle år tilbage i Danmark, og det gik ikke specielt godt. Jeg tænker, at sorterne måske er blevet bedre, mere vinterfaste og robuste, så det er tid at afprøve vinterærter i Danmark igen. Det kører jo for eksempel også i England. Det er jo en fornøjelse at se ærter på det stadie her, inden forårsvarmen, forårstørken kommer ind. Blomstringen er faktisk ved at være godt i gang, næsten overstået, og vi har nogle fine bælge allerede. Det her, det er noget, vi skal have kigget ind i til afprøvning i danske forhold.